Nu her, når vejret det skifter, så er der 3 ting, du skal huske på. Og det er... Og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor. En fugtspray, som der bare giver en masse fugt og lægger det her antioxidante skjold på huden. En fugtserum, som der binder fugten til huden, og som laver denne her stærke barriere. Min er ved hjælp af probiotika. Og det sidste, det er en olie, som du kommer på, men ikke hvilken som helst olie, nemlig den ultimative olie, som der er lavet blandt andet af acai og havtorn. Altså en meget nærende olie, men uden at være for fed. Så det betyder også, at når vi laver sandwichmetoden på denne her måde, så kan du selv bestemme fra dag til dag, hvor meget fugt din hud har brug for, hvor meget fedt den har behov for. For eksempel, hvis du er ude, skal du lægge mere fedtstof på. Og hvis du er inde i det her lidt mere tørre miljø, hvor din hud den mangler lidt mere fugt, så tager du blandt andet sådan noget som fugtsprayen med på arbejde for eksempel, og sprayer på der. På den måde kan du faktisk få skabt det mest optimale miljø for din hud. Skal du have fingrene i tilbuddet, for det har jeg selvfølgelig lavet til dig, så klik her.